Strandhåndbold har udviklet sig til et sjovt og kreativt spil. Den udvikling kommer ikke af sig selv, men afhænger af alle, der spiller med. Ikke kun respekt for spillets regler, men i lige så høj grad respekt for den filosofi, der danner baggrund for spillet. Alle deltagere har ansvar for spillets fortsatte udvikling. Alle regler i strandhåndbold skal fortolkes med udgangspunkt i ønsket om fair play, og dette må respekteres af alle deltagere. Kun herved skabes en sport, som er endnu sjovere at deltage i og endnu sjovere at se på. Sådan ser strandhåndboldbanen ud. Målfelterne har form som et rektangel. Markspillerne må normalt ikke opholde sig i målfeltet, men her er det tilladt. Spillerne må kun foretage udskiftning i eget udskiftningsområde. Og hvis de foretager en hurtig udskiftning, kan de overraske modstanderne. Udskiftningen er anderledes for målvogteren, som må forlade banen i disse områder, men kun træde ind på banen i eget målfelt. Målvogteren forlader banen, og nu må den nye målvogter deltage i angrebet, og oftest spiller holdet således med 4 angribere mod 3 forsvarere. Alle normale mål udløser 1 point, men i flere andre tilfælde giver et mål 2 point. For eksempel når målvogteren scorer. Målet scores på straffekast. Scores på et vip. Eller er et spektakulært eller kreativt mål. Fordi målvogteren spiller en central og afgørende rolle, giver det holdene flere taktiske muligheder. Og kreativt spil belønnes altid. En kamp består af 2 halvlege, og der skal findes en vinder af begge halvlege. Hvis stillingen er uafgjort ved afslutningen af en halvleg, fortsætter spillet med et dommerkast, og halvlegen slutter først, når et af holdene scorer et golden goal. Hvis de 2 hold vinder hver en halvleg, er stillingen 1-1, og kampen skal afgøres med et solo mod målvogterrunde. 5 spillere fra hvert hold får hver en chance for at score. Holdene skiftes til at kaste. Man vælger selv, hvilken side af banen man ønsker at kaste fra. Hvis man mister bolden, mister man chancen for at score. De 2 målvogtere må først forlade deres mållinjer, når dommeren fløjter. I solo mod målvogterrunden belønnes kreative mål også med 2 point. Resultatet efter en vundet solo mod målvogterrunde er 2-1. I strandhåndbold er det tilladt at kaste sig efter bolden. Hvis der sker et regelbrud i nærheden af målfeltet, fortsætter spillet med et frikast 1 meter fra målfeltslinjen.
Efter en scoring genoptages spillet straks med et målkast. Hvis bolden skydes væk fra banen, er det tilladt at bruge reservebolden bag målet for at bevare spillets flow. Hvis bolden går over sidelinjen her, skal indkastet tages her. Hvert hold har en team timeout i hver halvleg. Efter timeouten sættes det særlige timeout-kort i sandet som tegn på, at man har benyttet sin timeout. I tilfælde af en udvisning skal den udviste spiller forlade banen, og holdet fortsætter med én spiller i undertal. Den udviste spiller kan genindtræde i spillet eller erstattes af en anden, når den udviste spillers hold igen kommer i boldbesiddelse. Anden gang den samme spiller udvises, bliver spilleren diskvalificeret for resten af kampen. Hvis bolden efter et straffekast kommer tilbage til det angribende hold, må den udviste spillers hold fortsætte med en spiller i undertal, indtil holdet igen kommer i boldbesiddelse. Dommeren anvender forskellige tegn for at vise sine kendelser. Dommeren spiller en vigtig rolle i udviklingen af strandhåndbold. Det betyder blandt andet, at dommeren må nøje overveje sine fortolkninger af reglerne.